glas med ned. Ja, det er bare. Det er, hvor der er penge. Og så er der en skarp ting, som du kommer op og ned. Og så hvis man misser, hvis man ikke når at tage pengesedlen, der er der, så jeg kan lige demonstrere med det her. Så her. Nej! Allerede. Vi skal sige, at det er dårligt. En stærke kvinder, de kan være en smule skræmmende jo. Det kan jeg for dig. Det kan faktisk være for dig. Men uden dem, så er det færdig. What? Ja. Der døde der. Ja, skip. Skål. Uden dem, så kører verden jo overhovedet ikke rundt, så der er ingenting, der hænger sammen. Her kommer der en af dem, og What? I skal ikke sige, at dårligt, jeg er lige begyndt med det. Der er noget galt med min mus. Nå. Vi skal også kende den her til at spille. Så skriv ned i kommentarer, hvis I kender den. Ja. Og den her spil kan jeg sagtens godt anbefale til jer. Det kan jeg. Yes. Det er jo en helt anden genre, jeg bevæger mig ud i aften. Det er et stille nummer, men der er stort set nummer. Men der er helt klart i hvert fald power i det. What? Det er starten til der. Nå, rød. Vi prøver igen. Nej. What? Så er det. Det lagde lige. Ja. Så man kan se, der er med 2 arme. Og det er mig. Ja. Nej, what? Det der sker, det lagger. Det lagger så meget. But just turn off left arm. Mine kort, det er $3. Seriøst, så godt det der sker. Det slår en halv og smager. Det er det bedste. Ja. $3. Ja, $4. Nej, min arm røg af. Min hånd røg af. Hej, boss. Der det er så godt for os. Ja, det er vi mister vores. En strål, det er $8. Hvad? Så er det. Min hånd stod fast, og jeg bevægede min mus. Det er det mest mærkeligste, der nogensinde er sket. Nå. Yes. Så er det. Hvad? Nej. What? Så i det der sker, det er så irriterende. Ja, hjælp mig. Det er fordi min arm røg af. Og hvis I, i morgen er det min fødselsdag. Så I kan skrive i kommentaren. Så lykke med fødselsdagen. Ja, det kan I skrive. Skriv det, ellers er I bare ikke.
Rip. Jeg har sagt tillykke, men I skal ikke sige tillykke, fordi jeg har mistet mine begge arme. Jeg har faktisk mine begge hånd. Nej. Ja, det er det. Man kan se, du nyder at synge. Altså, det er virkelig som om, vi finder nogle gode steder til dig, altså, hvor du kan stå og stråle. Jeg lever stadig efter præcis din signaturlyd på din vokal, sådan så jeg ved. Og det er Samantha, hvor du tager den et skridt længere, end at bare have en rigtig stor og stærk og god vokal. Men jeg er sikker på, at I arbejder på det og får det mere og mere ud. Altså, det var rigtig dejligt at høre. Skal jeg slå mig på? Rip. Jeg har mistet mine begge arme. Og det er det værste, jeg nogensinde er sket på hele mit liv. Det er jo fantastisk nok. Og jeg elsker Mick Jackson at synge på. Det er faktisk en hyldest til John Lennon på en eller anden måde. Han har sådan nogle små ting, som er meget John Lennon-skagtige. Dem har jeg så elimineret lidt. Det bliver mere en sand sag, hun synes. Rip. Og vi er også i Danmark, og det er skønt. Og du er affuld, og det er hun også. Jeg drak lige noget andet næste efter vand. Mixi, jeg har $1 lige der. Oh yeah. Nu har jeg $3. Nej. Nu skal man ikke sidde her og blive fornærmet over alle typer kritik i det her show, jo vel? Så det vil jeg være med, og jeg forstår godt, at Thomas har en emne, men jeg har mange ideer, og jeg synes rigtig faktisk, at det... Der røg min hånd af. Og I kan faktisk godt skrive kommentarer, hvad jeres kort er. Mine er i hvert fald 8 indtil videre. Så det skal bare være rigtigt. Det kommer til at gå godt. Er klar? Begynder nu! Nej. Yes! Sådan der. Der fik jeg det. Nu! Nej. Nu! Hvad? Nu! Nu! Jeg rører min hånd af. Ja. Altså, jeg har jo fået en gamermus. Måske det der er problemet, jeg tror det, fordi den har en hastighed, som bliver meget hurtig. Yes. Den er okay, men Som sagt, kæmpe taknemmelighed for at få lov til at opleve faktisk grænser rundt i London 1968. Altså, hvor heldig kan man være. Men artister, jeg vil bare præsentere dem. Ja. Kort. Rest Med et nummer, som har en please mig. indhold. Gør det igen. Og så et ung mand kom ind og mærke den her feber-ting. Så gør det mod Martin. Jeg var meget nervøs, inden jeg skulle ind på scenen. Nu bliver jeg splottet, når man står op på sådan en scene. Men altså, det virker ikke som om, at der er nogen, der har lagt mærke til det. Det er altafgørende efter trinnet, du har autoritet, når du kommer. Den her gang, der har jeg virkelig øvet mig for at huske. Vil have en no? Tak med, at du passer rigtig altså. Den handler jo om, hvis man er Okay. totalt smaskforelsket. Okay. Okay. Martin. Man skal jo ikke... Hvad? Okay, jeg er vi tilbage igen. Ja, det går bedre for mig at kaste nummer rekord. $18. Nå. Okay, jeg kan godt stadig nå det. Tror jeg kan. Kan jeg? Ja, nå. Så var det. Det gør jeg mærkeligt. Men tror jeg, at jeg lige vil prøve 2 gange mere. Og så siger jeg, og så slutter den her video. Og så kan I bare se en anden video, hvis I vil. Ja. Og hvis I kan se min anden video, jeg har uploadet i dag, så kan I bare se den nu. Det er
Den hedder Natural Disaster Survival. Cosa che nasa, il colore. Nej, det var tæt på. Ja. $8. 2, 3, 1. Nå. Ja, rip. Okay, ja, okay. Akra. Yes, there's no man could Claude Elton. What the hell? Det var det mest mærkeligste, der nogensinde har sket. Okay. Jeg skal have en lov. Ja. Kom så, vi kan gøre. Vi skal nok gøre det. Ja. 3, 2. Guwapo ka doon, kita doon. Ha? Kasama mo ka guwapo, kita doon. Mura na. Gwapo man siya na bata. Patunalahan niyang nakuha sa kuan. Klar. Gwapo siya. 2, 1, Gwapo. go. Damn. Jeg nåede det. Sino yung nang? Jeg nåede det. Den. Ja, dili tiyang buhok kahimo. Ano? Yes. Der står med rekord. Ja. Jamen, det var jo top stilistisk cool opsætning. Hvad hedder det? Jeg skal bare gå det her. Og jeg kan ikke lige finde ud af, Nej. Okay, jeg har stadig min højre hånd, tror jeg. Klar. Se det. Ja. Ja, der skete der noget, ja. Min rekord er 88. Er det ikke bare det bedste 88? What? Nå, ja. Jeg har kigget et andet sted. Ja. Jeg går Hvad? Nå. Ja, rep. Nå, men jeg vil sige tak for i dag. Tak fordi I så med, og jeg håber, hvis I godt kan lide, husk like og subscribe. Hvis I er ny, så velkommen. Ja, vi ses.